Hej, mit navn er Rikke, og jeg er medstifter af Kvinder Uden Filter. Jeg laver det her opslag i dag, fordi at det er min fødselsdag. Og jeg tænkte på i den anledning, at så kunne jeg måske appellere til, at endnu flere vælger at dele budskabet om kvinderudenfilter.dk og invitere deres venner til at synes om siden. Fordi at jo flere vi er, jo bedre er det. Vi har brug for, at så mange kvinder som overhovedet muligt vælger at dele deres oplevelser og inderste tanker og sandheder med os, så vi kan dele det med resten af Danmark, og så vi kan inspirere hinanden. Det er så vigtigt, at vi kvinder vi kan gøre sådan noget her for hinanden. Det er vi rigtig gode til. Nu skal vi være endnu bedre, og grunden til, at vi bliver endnu bedre til det nu, er fordi nu er det fuldstændig anonymt. Vi behøver ikke at sige, hvem vi er. Vi behøver ikke at kunne stå ved den historie eller oplevelse eller noget som helst. Den kan vi dele, og det kan være en helt reel sandhed, uden at nogen behøver at vide, hvem den tilhører. Derfor er det nemt nu at komme ud med det. Det er nemt at give andre chancen for at ikke sidde og føle sig alene om den tanke, de måske sidder med, eller den følelse, de måske sidder med. Lad os fortælle om, da kærlighed gjorde allermest ondt. Eller lad os dele en fræk oplevelse. Dem har vi fået nogle stykker af, og tak for det. Der er nogle rigtig gode imellem. Husk, inde hos kvinderudenfilter.dk, der dømmer vi ikke på nogen som helst måde. Der er plads til os alle sammen, uanset om man er til det ene eller til det andet. Og det er både sjov læsning, det er inspirerende, og for nogen vil det sikkert også være stødende. Vi tager det hele, vi deler det hele, og jeg håber, at I vil give lyd fra jer. Og nu hvor det er min fødselsdag, så tænker jeg, at det må kunne lade sig gøre, når jeg nu sidder her og spørger så pænt om det. Det vil være en rigtig god gave. Vær sød og like og del kvinderudenfilter.dk. Og send os nogle skrivelser. Vi glæder os til at høre fra jer. Husk det er anonymt. Hej!